Hos Hotel Fredericia er vi stolte af at være værter for konferencer, som ikke bare fungerer, men som også giver indtryk og et godt eftermæle. Vi har lige haft et stort hold inde, en stor virksomhed, som valgte at holde deres årskonference hos os. Og sammen med vores dygtige personale fik vi skræddersyet et helt fantastisk program, som de var meget, meget glade for, og hvor vi meget stolte også fik ros for både vores indsats, maden, området og det flow, der var. Så det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig glade for. Konferencen rummede så mange deltagere, så de fik hele vores sal, og det kørte upåklageligt igennem hele dagen. Folk havde mulighed for at komme ud og strække benene, indtil de kom tilbage igen på stolerækkerne. Hele holdet fik naturligvis adgang til vores store sal med alt det, der skulle bruges i teknik. Det hele det kørte fuldstændig som det skulle. Og så var der stor festmiddag om aftenen, men forinden det havde vi i samarbejde med vores dygtige samarbejdspartnere Fredericia Idrætscenter lavet et helt specielt program til dem, som var over i teambuilding-genren, men på den gode og konstruktive måde. Og det gjorde bare, at dagen blev fuldstændig eminent. Så står I og har brug for et konferencecenter midt i landet til jeres årsmøde, til jeres konference, til jeres kick-off, så tøv ikke med at ringe til os, fordi vi vil jer rigtig gerne, og vi har perfekte samarbejdspartnere til at løse opgaven.